Jeg vil prøve at fortælle lidt om UVC. Hvad er UVC, og hvordan virker det? UVC er lys, som vi kunstigt får fra sådan nogle pærer her. Solen udstråler også store mængder UVC-lys, men det bliver heldigvis stoppet af ozonlaget, fordi UVC-lys har evnen til at trænge ind i celler. Når UVC-lys trænger ind i celler, så virker det ved, at det ødelægger DNA'et og RNA'et. Når man så skal til at arbejde med det, så skal man være opmærksom på, at der er stor forskel på virus, bakterier og svamp, og hvor meget lys der skal til at slå dem ihjel. Når vi arbejder med UVC-lys, så snakker vi meget om dosis. Og sådan en dosis angiver vi altid i joule per kvadratmeter. Men når jeg har en lampe, så udsender den lys i form af energi, i form af watt. Det kender man faktisk, at man har en lampe på 60 watt eller 100 watt. Altså så ved man, at 100 watt giver væsentligt mere lys end 60 watt. Det samme gælder for UVC. Store forskel er bare, når jeg har en 100 watts UVC-lampe, så får jeg kun 40 watt UVC-lys. Resten det er spild, og det er det, man kan se, når lampen den lyser. Sådan blåhvidt lys. Når jeg så skal slå organismer ihjel, så er det vigtigt, at jeg kender den organisme, jeg skal slå ihjel. Hvis man for eksempel snakker om E. coli, den har de fleste hørt om, så ved jeg, at jeg skal bruge omkring 30 joule per kvadratmeter til at slå 90% af en givende population af E. coli ihjel. Det betyder, at hvis jeg har 100 E. coli'er foran mig, og udsætter dem for 30 joules lys, så dør de 90 af dem. Salmonella, den er lidt sværere at slå ihjel. Der skal vi op på 40 joule. Og sådan er der mange forskellige værdier for de forskellige bakterier. I en ganske almindelig forkølelsesvirus, som vi kender fra tidligere, den skal kun have omkring 7 joule for at slå 90% ihjel. Corona SARS, der ligger vi omkring 240 joule per kvadratmeter, så det er mange gange mere energi, der skal til. Og det er jo vigtigt at vide, når man skal ud og arbejde med det her. Snakker vi svamp, det er nogle af de sværeste at slå ihjel. Den sorte svamp, man måske kender fra kælderen eller fra badeværelset, den hedder Aspergillus. Der er vi over 1200 joule for at slå den ihjel. Det vil altså sige over 50 gange mere end til at slå bakterier ihjel. Dette er vigtigt at vide, når man arbejder med UVC-lys. En anden ting er, som I kan høre, jeg taler altid om, at jeg slår 90% ihjel. Jeg kan også slå 99% ihjel. Jeg kan også slå 99,9% ihjel. Men jeg kan aldrig slå 100% ihjel. For det gælder for alle hygiejnemidler, rengøringsmidler, klor, sprit, alt. Vi snakker altid om, at vi kan slå en vis del ihjel. Man kan ikke opnå 100%. Det er ikke muligt, for det vil altid være en bakterie, en svamp, en vira, der overlever. Og derfor snakker vi altid om, at vi slår 90 eller 99 eller 99,9% ihjel. Principielt, hvis jeg slår 90% ihjel med 30 joule, så skal jeg bruge 60 joule for at slå 99% ihjel. Og jeg skal bruge 120 joule for at slå 99,9% ihjel. Så det er meget med energi at gøre også, og finde det rigtige niveau. Men det er sådan, UVC virker. Det trænger ind i DNA, RNA ødelægger den, og hvis man så kender forskel på de forskellige organismer, så kan man også beregne, hvor meget lys skal det til at slå dem ihjel.